Ja, Per Jan har jo allerede talt noget om udgivelsen af sjette symbolbog. Og jeg tænkte at starte med, at i 1970'erne, der begyndte jeg at komme heroppe i Martinus Center. Og så var der en dag, der var en, der sagde, der skal vises nogle spændende lysbilleder inde i en lejlighed. Der er nogle hemmelige symboler. Og det var så Inge Sørensen. Og jeg kan ikke huske, om det var en lejlighed i Pavillon B, eller det var henne i biblioteket, men det var altså meget spændende. Nogle hemmelige apokryfe symboler. Og det var jo helt fantastisk for at få lov til at se nogle af de der symboler, der ikke var publicerede. Og jeg kan huske, at jeg blev meget nysgerrig. Jeg synes, det var meget interessant. Og så i 1984, så havde vi jo fået bygget, den fik vi bygget i 83, og så i 1984, så blev Pavillon A brugt som vinterskole. Og så havde vi jo et herligt liv, ikke sandt, Ejgil? Vi unge mennesker, vi lavede ikke andet end at læse Martinus kosmologi hele vinteren. 2 måneder om at læse et bind af livets bog, og det var sådan vores pligt heroppe. Og der var så den samme Inge Sørensen med som sekretær. Og hun havde så taget symbolerne med igen. Og desuden, nogle af de foredrag med Martinus, hvor han forklarer symbolerne. Og det synes jeg jo var enormt spændende, at man kunne høre Martinus' bondforklaringer, og så kunne man se symbolerne. Og jeg blev meget optaget af symbolerne igen, og synes det var helt utroligt. Og siden da, så har jeg jo læst meget i litteraturen. Og så, der er det, der nu hedder symbol 66, der er de to poler vist, hvordan de vokser sammen i mennesket. Og så når jeg sidder og læser livets bogstykke 1935-1936, jamen her forklarer Martinus jo det her symbol. Så siden 1984, det er jo 30 år tilbage, så har jeg altid tænkt på de symboler, når jeg har læst Martinus litteratur, og fundet mange steder, hvor han faktisk skriver om de symboler, der ikke har været udgivet. Så det var også en meget stor inspiration. Og så springer jeg lige frem til, jeg tror det er år 2006, der var jeg til reception på Borgens Forlag, som udgav bøgerne, og jeg kendte jo ikke rigtig nogen. Så var det en, jeg synes, jeg har set ham der før, så jeg gik hen og snakkede med ham. Og det var så Per Jan, som har været op og fortælle om det. Og så begyndte jeg at fortælle om de her symboler. Og så blev Per Jan jo fyr og flamme. Det var vel nok interessant og sådan noget. For jeg tror, det er der, jeg ser, at Per Jan har gået i Bertils studiekreds inde på instituttet. Og Per Jan havde fået den opfattelse fra et Bertil. Men det går 100 år, inden de her symboler bliver udgivet. Og det kunne Per Jan jo heller ikke rigtig forstå. Og vi snakkede meget om det. Og så blev vi enige om, at vi skal lige mødes en dag og spise i den grønne kælder. Og vi snakkede videre om symbolerne og det var vi meget optaget af begge to. Og på det tidspunkt var det sådan, af anden årsag, at man var ved at lave en symbolgruppe, hvor man ville prøve at nå frem til de rigtige farver, så at sige. Ikke? Det er jo solspektrets farver. Der var en fra bestyrelsen og et par ansatte og et par rådsmedlemmer. Og så kom Per Jan og Vibeke også med i den gruppe. Og så sad man og havde møder og diskuterede osv. Personligt har jeg jo sådan, når jeg sidder i en gruppe, så sidder jeg og venter på, at de andre kan tie stille, så jeg kan komme til at snakke. Og hvis de ikke gør det, så afbryder jeg altså bare og begynder at snakke. Men Per Jan havde sådan en for mig meget interessant egenskab. Han lyttede på, hvad folk sagde, og bagefter så kommenterede han på, at han havde forstået det, man havde sagt. Så det var jo meget positivt og sympatisk. Og så på et eller andet tidspunkt, da man skulle have et nyt sublant i rådet, så spurgte man Per Jan, om han ville være med i rådet, og det sagde han så ja til. Og så er vi ved at være fremme, i hvert fald omkring 2007, tror jeg det er, at jeg begynder at arbejde på de der symbolbøger. Og jeg kan lige sige som en parentetisk bemærkning, at jeg har været så meget optaget af de her symboler, at i 1995, så tilbød jeg rådet for Martinus Institut, om jeg ikke lige skulle lave de der symbolbøger. Og meget høfligt, så svarede de nej tak, det var ikke særlig aktuelt. Og det må jeg sige, at det er jeg meget taknemmelig for i dag. Fordi med moderne computer, med at lave symboler, med hensyn til at søge i litteraturen og så videre, så var det meget godt, at jeg ikke blev sluppet løs dengang. Gud skal lov, tak for det. Martinus har altså ikke skrevet en forklaring til de symboler, der er i 5. og 6. symbolbog. Men han har indtalt forklaringer på foredrag, som er optaget på bånd. Så vi har altså Martinus' egne forklaringer.
Og Martinus ønskede jo at skrive forklaringer, men han havde så mange ekstra projekter, at han ikke kunne nå at lave det hele. Så er der måske nogen, der tror, jamen det var da uheldigt, at Martinus ikke nåede at blive færdig med sit værk. Men Martinus siger jo selv, at hans mission var faktisk færdig, dengang han var færdig med livets bog, bind 7. Martinus har forklaret, at tidligere har der været højt udviklede mennesker på denne klode. Men de var kommet så langt frem i deres udvikling, at nu skulle de til at have undervisning i åndsvidenskab. Og eftersom det ikke var nogen åndsvidenskab på denne planet på det tidspunkt, så var de nødt til at inkarnere på andre planeter. Og så siger Martinus så, at da han var færdig med de 7 bind af livets bog, så var der skridtet nok til, at mennesken her på jorden kunne studere åndsvidenskab og selv gå resten af vejen frem mod kosmisk bevidsthed. Martinus' værk er jo beregnet på at være en hjælp til selvhjælp. Altså, man skal lære at blive selvstændigt tænkende. Vi skal lære selv at iagttage livet og forstå livet. Og det var der altså skrevet nok til. Så sagde Martinus, så var missionen færdig. Men det, der kom bagefter, det var bare ekstra. Personligt tror jeg, at Martinus fra starten af havde planlagt, at alle symbolerne skulle med i livets bog. Men det blev lidt tyndere og tyndere imellem symbolerne. Og i de første 4 bind, der kom der 12 symboler. Og i de sidste 3 bind var der ingen symboler. Og der var næsten ingen penge. Man havde ikke råd til at trykke bogen ude i byen og få den bundet ind. Det var faktisk sådan med de sidste 6 bind af livets bog. Der fik man tilsendt 16 sider af gangen med kontaktbrevene. Altså, det er jo sådan, når man folder sådan et trykkeark, så kan det blive 16 sider på et trykkeark. Og så måtte folk selv sørge for at få den bundet ind. Og jeg ved ikke, om det er rigtigt, men hvad jeg har hørt, det er, der var simpelthen ikke råd til at lave symboler. Så der kom ingen symboler i bind 5, 6 og 7. Men da så Martinus var færdig, han havde jo tegnet 100 symboler, og så begyndte han så at lave dette supplement til sit hovedværk. Og nogle gange siger han, at det er livets bog og symbolbøgerne, det er hans hovedværk. Og i 1963 så kommer første symbolbog, og i 64 kommer anden symbolbog, og i 68 så kommer tredje symbolbog. Og der er jo så udgivet 33 symboler, og han går videre og arbejder videre med fjerde symbolbog. Han skriver forklaringer, og vi fik jo lige et kort citat fra hans jubilæumstale den 24. marts. Så siger Martinus jo, at nu regner han snart med at være færdig med fjerde symbolbog, og så har han yderligere 2 symbolbøger at skrive. Det sagde han altså i forbindelse med den 24. marts. Jeg skal også lige i øvrigt sige, i forbindelse med Martinus' mindedag og Martinus' fødselsdag, så var Martinus jo ikke så glad for persondyrkelse. Så han mente, at i fremtiden, så skulle man fejre sagens fødselsdag. Og det er så den 24. marts. Men det er så dejligt, at hans fødselsdag er lige her ved sæsonafslutning. Ikke? Så er det jo meget praktisk at holde det her. Men sådan på sigt, så må man nok gå ud fra, at det skal være den 24. marts, det skal fejres. Men så kommer den store overraskelse i Martinus' fødselsdagstale i august 1971. Der bliver han 80 år, og så siger han, at han har fået en meget stærk impuls om, at han skal skrive en bog, det hedder Det Tredje Testamente. Nu er det på tide, at hele verden får at vide, hvad det er, vi sysler med her i Skandinavien. Og det er jo altså fortsættelsen af Kristusmissionen. I den her bog, han skrev på, der skriver han jo faktisk, at under den hvide ilddåb, under sin Kristusvision, fik han jo helt klart for sig, at hans mission bestod i at føre kristendommen frem til sin fuldkommengørelse. Og det er jo store ord, at han skulle arbejde på, så at sige, kristendommens endelige sejr eller sluttelige sejr. Og han går jo meget op i de her bibelcitater, især fra Johannes evangeliet, jeg tror det er noget et sted i 12. kapitel eller 14. og 16. kapitel, hvor Jesus taler om sin genkomst, der skal talsmanden den hellige ånd komme, og så kobler Martinus jo til, jamen den hellige ånd, det er jo ikke en fysisk person, den hellige ånd, det er jo altså det samme som en åndsvidenskab, og så mener Martinus jo, at hans åndsvidenskab er en opfyldelse af profetien om Kristi genkomst. Og det er jo store ord, at Kristusmissionen skulle komme i 2 led, altså i så at sige en uintellektuel del og en intellektuel del. Og Martinus siger også, at kristendommen har jo været en religion, men når evigheden kommer ind i kristendommen,
så bliver det til en videnskab, så bliver det til selveste verdensvidenskaben. Og hvad betyder det? Jamen, når evigheden kommer ind, så er vi jo evige væsener, og så er det jo reinkarnation, og så er der karma, og så er der udvikling. Og så kan man altså begrunde hele kristendommen på logisk vis, og den bog indeholder jo så også en masse citater, hvor Martinus tolker dem kosmisk. Førhen var jeg heller ikke selv særlig interesseret i Bibelen, men jeg er faktisk blevet lidt interesseret i det, fordi det er så interessant, at Martinus har tolket på det. Dog siger Martinus, han kunne sagtens have lavet sit verdensbillede uden at referere til Jesus, uden at referere til Bibelen. Med sin kosmiske bevidsthed kunne han lave alle de kosmiske analyser, men som han skriver i 3. bind af livets bog, så følte han, at det hørte med til hans mission, han havde nærmest pligt til at retfærdiggøre Jesus. Han skulle vise, at alt det, Jesus sagde, det var sandt, og han opførte sig på den mest fuldkomne måde. Når jeg tror, jeg begyndte at holde det andet foredrag, hvad var det 6. symbolbog, jeg skulle snakke om? Ja. Men det var en god historie i alle fald. Så siger Martinus altså, at det var så stærk en impuls, der kom der, det er altså sommeren 1971, da han var, at han måtte skrive om det tredje testamente. Og det er måske naturligt nok, ved starten, da han fik sin Kristusvision, så blev han jo indviet til at skulle fuldkommen gøre Kristusmissionen. Det er ligesom, når man skal skyde en raket ud i rummet, så skal det nogle gange være en totrinsraket, nogle gange en tretrinsraket. Og det kan man jo også sige, at første, anden, tredje testamente er en tretrinsraket. Det er jo ikke sådan, at han ser det som en modsætning til de tidligere, men tværtimod som en fortsættelse. Men så sagde han så, at da Jesus kom der for 2000 år siden, så blev jo Kristus mission indviet med Jesu korsfæstelse. Men hvem er de største krigere på jordkloden i dag? Er det ikke de kristne lande? Er der nogle lande, der har bedre missiler og bedre bomber og bedre forsvar? Så det var åbenbart ikke nok, det der prædike de 2000 år. Der skulle laves en videnskab. Og som Martinus siger lidt jævnt, det er, min mission er at vise, at det betaler sig at være god. Man profiterer af at være god. Altså det skal vises som en videnskab. Den eneste fornuftige måde at opføre sig på, det er at opføre sig ligesom Jesus gjorde. Og det skal altså laves til logik, det skal laves til videnskab. Og derfor er jo så Martinus' værk jo også den intellektualiserede kristendom. Og hvem der er kristen? For Martinus er det sådan, at hvis et menneske opfører sig ligesom Jesus, så er vedkommende kristen. Kunne man nu forestille sig, at det var en buddhist, eller en hindu, eller en muslim. Hvis vedkommende opfører sig ligesom Jesus, så er vedkommende kristen. Eller hvis det var en human materialist i Danmark, der opfører sig ligesom Kristus, så vil Martinus sige, at vedkommende var kristen. Nå, så skulle Martinus lige skrive den bog, og så ville han vende tilbage til symbolbøgerne. Men Martinus havde ikke så meget arbejdskraft, efter han havde rundet de 80 år, og som vi også lige hørte her ved Arnkel, så holdt han op med at rejse rundt med foredrag. Han holdt kun 2 foredrag om året, og det ene foredrag, det var her ved sæsonindledningen i Klint. Og der var der fyldt i uge 1. Det husker jeg tydeligt, når Martinus kom her og holdt foredrag den første søndag sæson. Det var fyldt, og der var folk ned langs væggene, og tolkeboksen var væk, så der var flere rækker dernede bagved. Så det var meget populært, og så kunne man høre Martinus' tale ved fødselsdagene. Og han skrev og skrev på denne bog, og nåede han skrev den næsten færdig, men den nåede ikke sådan en formfuld indform, så den kunne udgives. Så han vendte aldrig tilbage til symbolerne. Og Martinus blev jo spurgt på rådsmøderne, de sidste 7 års bestyrelsesmøder eller rådsmøder. De blev optaget på bånd, og de blev skrevet ned. Martinus sagde jo til bestyrelsen, når jeg går bort, så er det jo jer, der skal føre sagen videre. Så nu må I endelig spørge. Nu må I endelig spørge om alle de problemer, de tror, der kan opstå. Og det var jo rigtig klogt at optage alt det der på bånd. Og det er jo også de båndoptagelser, der har dannet basis for den citatsamling, der er lavet i forbindelse med samarbejdsstrukturen, hvordan Martinus ønskede, at det skulle gå videre. Og på de møder, så diskuterede man jo, hvad så Martinus, hvad nu hvis du ikke når at få den forklaret, kan andre så forklare det, kan den og den foredragsholder ikke forklare det? Nej, siger Martinus, det skal han aldeles ikke, og det er aldeles ikke andre, der skal forklare de her symboler. Det er kun mig, der kan forklare dem, og det er i mig, det er inden i mig. Men som jeg allerede indledt med at sige, så selv Inge Sørensen havde fået kopier af lysbillederne. Altså, Martinus udgav kun 12 symboler inden 1960, men Gerner Larsson og Mogens Møller og Per Brugs Jensen, de rejste rundt og holdt foredrag,
Så de måtte jo have et sæt lysbilleder. Og efterhånden så blev de jo kopieret til andre foredragsholdere, de blev kopieret, og de blev kopieret. Og eftersom Martinus regnede med at udgive alle symboler, så blev de jo kopieret til alle mulige mennesker. Og så har man jo faktisk havnet i sådan en situation, at de er distribueret til lang række forskellige mennesker på et tidspunkt. Så sagde Martinus, ja, hvis jeg ikke får den forklaret, så vil jeg klippe dem i stykker, så skal de destrueres. Men det ville jo ikke have hjulpet noget, for de var jo alligevel stivet ud til alle mulige mennesker, og i dag med internettet kan man jo sprede dem, og de er også til en vis grad blevet spredt på internettet, ikke sandt? Og så synes man jo, så er det da bedst at udgive dem med Martinus' egne forklaringer. Og han har jo flere gange understreget, at det han siger, det kan bruges. Og første gang jeg stiftede bekendtskab med det, det var da Martinus skrev til Vigner Andresen i september 1955. Der skriver Martinus, at han skal holde et grand kursus, et stort kursus, og han ønsker dette store kursus overført til grammofonplade og bogform. Og det vil jo støtte og styrke studiekredsarbejdet meget. Men jeg tror nok, de fandt ud af, at det talte ord, han ønskede så Vigner skulle oversætte det til islandsk. Men det, at man lige skriver båndene direkte af efter talesproget, så kan man ikke udlevere det til oversættelse. Det skal jo bearbejdes først. Og Martinus ønskede ikke, at man skulle trykke talesprog direkte. De, der hørte Martinus, ved, han talte meget ivrigt. Det gik meget hurtigt. Tit kunne han ikke nå at gøre en sætning færdig, før han allerede var begyndt på den næste. Og der forekommer jo små fortalelser og små forglemmelser, og man vender lige lidt tilbage og hopper tilbage. Og så derfor ønskede han helt klart, han ønskede ikke, at det skulle fremstå sådan som primitiv tale eller primitiv skrift. Og der på de der rådsmøder, Martinus var så ivrig efter at give verden så meget, så en gang imellem på bestyrelsesmøderne eller rådsmøderne, så holdt han sådan en lille mini-foredrag. Og en gang siger han, han har holdt alle tiders lille foredrag. Hov, siger Martinus, har vi det på bånd? Ja, ja, det var på bånd. Ja, for det gælder jo om, jeg kan jo ikke se så godt, jeg kan jo ikke skrive så meget mere. Men det, jeg siger, det kan bruges. Og et år før han gik på, så sagde han, ja, jeg vil jo gerne, jeg synes, det er vigtigt, at der kommer flere symboler ud. Men jeg kan jo ikke skrive de lange, detaljerede forklaringer. Men jeg mener nok, at jeg kan skrive om principperne. Og så kan man læse resten i livets bog. Og han siger jo om dette store kursus, dette grand kursus, det er et fundamentalt kulturdokument. Og han har også kaldt det for et total kursus. Og siger altså, det bliver altså den eneste gang, hvor han vil forklare hele verdensbilledet med billeder og symboler fra alfa til omega. Altså det er en total gennemgang af det hele. Og det var hans udtrykkelige ønske, at det skulle overføres til grammofonplade og til bogform. Og så har vi alt i alt vel godt 200 båndoptagelser af Martinus. Og det har jo så også været et stort arbejde at skaffe sig overblik over, hvad han har sagt på alle disse mange foredrag. Men på vinterskolen spillede vi jo mange bånd, og vi har også gjort det med jævne lejligheder her i Klint og så videre. Så efterhånden så fik jeg jo også selv et ganske godt overblik over, hvor Martinus havde forklaret dem. Så jeg fik jo så lov til at komme med et forslag til de her forklaringer, fordi jeg vidste jo så nogenlunde, hvilke bånd han har forklaret de her symboler. Og så også bagefter, så var det også andre steder i litteraturen, hvor han havde. Der var jo ikke nogen helt klare retningslinjer for, hvordan de sidste symbolbøger skulle laves. Og det bliver jo sådan lidt af et mosaik, man sætter tingene sammen. Og Martinus var jo altså meget bekymret for, at det var andre, der skulle forklare symbolerne. Men det er allerede nogen, der er gået i gang med at forklare dem, og har forklaret dem, og der findes et videokursus og så videre med de her symbolforklaringer. Og det er jo ligesom det, Martinus ikke ønskede, og derfor er det jo næsten en pligt for instituttet at sørge for, at Martinus' egne symbolforklaringer kommer ud på den, så at sige, bedst mulige eller den mest betryggende form. Og det er sjovt, til den islandske avis, så spørger journalisten Martinus, hvad han skal lave, når han kommer hjem. Jo, siger Martinus, jeg har jo tegnet 100 symboler, og han skulle hjem og forklare nogle flere symboler. Og der er også et rådsmøde, hvor han siger, ja, jeg har jo tegnet 100 symboler. Og så viser det sig så også, at det sidste symbol i 6. symbolbog, det bliver symbol nummer 100. Og nummer 5. symbolbog, det var jo sådan en godbid, kan man sige, fordi at det er hele bogen handler om sygdom og helbredelse i kosmisk belysning. Så kan man sige, der tog vi jo ligesom godbiden, og det var sådan en meget tematisk. Altså, det er jo det samme tema hele vejen igennem. Og,
Og nogle ting har han jo sagt før, men personligt må jeg sige, det inspirerede mig utrolig meget. Nogle ting havde man læst før, men når det hele bliver sat sammen, når man hele tiden bliver konfronteret med, al sygdom skyldes tankefejl, al sygdom skyldes mangel på kærlighed. Og den største lægedom er sand kristendom eller næstekærlighed. Vi danner jo skæbne i vores relation til andre mennesker, til dyr og til mikrokosmos. Det er mennesker, som er meget venlige over for andre mennesker. De er vegetarer og veganer og gode og kærlige over for dyrene. Men alligevel så er de syge og elendige. Og så er det så, fordi man har overset det tredje område, og det er kærlighed til mikrokosmos. Og man kan ødelægge sit mikrokosmos med fysiske nydelsesmidler, hvis man ryger tobak og drikker alkohol, tager narkotiske stoffer, tager for meget medicin, og man er misbrug af forskellige produkter. Så kan man af fysisk vej ødelægge det, men det helt afgørende, det er jo det her med tankerne. Og så bliver så sjette symbolbog det, der er blevet til overs. Og der vil jeg sige, der er fire store temaer, måske skulle man sige fem store temaer. Og det første store tema, det er jordkloden som et levende væsen, og hvordan jordkloden går gennem et spiralkredsløb. Martinus siger jo, at jordkloden er et levende væsen. Det kan man måske godt acceptere. Men, siger Martinus, et hvert levende væsen tænker. Og så bliver det jo interessant. Hvad tænker jorden på? Hvad tænker den dog på? Men der siger Martinus jo, at vi er jo jordklodens hjerneceller, så hvis man ser på de kulturstrømninger, der går hen over kloden, så kan vi jo se lidt på, hvad det er, kloden tænker på. Så der kommer en stribe interessante symboler om jordklodens rejse igennem spiralkredsløbet. Og så har Per Jan jo fået sin gave 50 år senere. Han ville så gerne vide, hvad døden handlede om, eller hvad der skete, når vi døde. Og så 50 år senere, så kommer 6. symbol med forklaringen. Og det er nok, kan man sige, det har noget af hovedvægten i 6. symbolbog. Det er altså det her om døden. Inden på Martinus Institut bliver man jo tit ringet op, og så spørger de, hvor skriver Martinus noget om reinkarnation? Eller, hvor skriver Martinus noget om døden? Det viser sig faktisk, at Martinus skriver ikke ret meget om døden i livets bog 7b. Han skriver om de åndelige verden, han skriver om spiralkredsløbet, men han skriver næsten ingenting om, hvad mennesket oplever i den åndelige verden mellem to inkarnationer. Hvis man skal sådan lige kort sige, hvor skriver Martinus noget om døden, så må man sige, bog nummer 25, det er vejen til paradis. Der var en oversætter, der syntes, den var sådan lidt kedelig, den der titel, så han oversatte den med en Hollywood-titel, så det blev herfra og til evigheden. Og vi opdagede jo ikke lige med det samme, for det var sådan et sprog, hvor man ikke lige kunne læse titlen på. Men nu er der en, der har fortalt os, at vejen til paradis er blevet døbt om til herfra og til evigheden. Det gælder om at sælge varen med en god titel. Og så har Martinus jo den store artikel, som hedder Gennem dødens port. Men som Per Jansson viste på symbol, så har den der symbol over rejsen igennem dødsriget også noget med polforvandlingen. Så der kommer både noget om døden, og der kommer noget om polforvandlingen. Så altså jordkloden, døden og polforvandlingen, og så kommer der yderligere nogle symboler med udviklingstrin. Forskellige symboler med sådan nogle trappetrin, og til sidst så kommer der så også nogle symboler over det levende væsens struktur. Og det her med, hvad der er først og sidst, så kan jeg jo lige fortælle, at det første Martinus skrev, det var en, så at sige, en takketale til guddommen, fordi han har fået lov til at få kosmisk bevidsthed. Det var sådan set en lovprisning eller en taksigelsestale til Gud, fordi han har fået lov til at opleve de her helt fantastiske ting. Martinus havde sagt, at han ville diktere livsbog til Lars Nibelvang. Tænk, Martinus begyndte at gå i skole i 1897 i en lille skole i Nordjylland. Og man gik jo kun i skole 2 dage om sommeren og lidt mere om vinteren. Man lærte jo ikke ret meget. Og Martinus sagde, at han havde aldrig skrevet andet end nogle breve hjem til sin mor. Han kunne ikke forestille sig, hvordan han skulle skrive sådan et stort værk. Så det var ligesom en aftale, at Martinus skulle diktere det til Nibelvang. Han var jo så velformuleret, så han skulle skrive det. Og så kommer man, men dog har jeg da hørt, at da Martinus fik kosmisk bevidsthed, så købte han en skrivemaskine, så han var alligevel gået i gang med at skrive. Og så fik Lars Nibelvang lov til at læse det, Martinus har skrevet. Og så udbrød Lars Nibelvang. Nej, Martinus, du skal selv skrive. Og det er jo så det, der er kommet i efterskriftet i 7. bind af livets bog. Og det er jo så ophøjet og så flot. Man kan ikke tænke sig nogen mere sublim afslutning på livets bog end netop det. Så der blev det første det sidste. Og Martinus, han siger et sted, at han fik fuld overblik over verdensbilledet efter 3 år.
fra 1921 til 24. De tre første år efter han har fået kosmisk bevidsthed, så synes han, at han har fået fuldstændig overblik over hele verdensbilledet. Martinus gik ikke i gang med at skrive, før han havde det fulde overblik. Naturvidenskaben arbejder jo anderledes. De laver en lille undersøgelse og får et resultat, og en ny undersøgelse får et nyt resultat og et nyt resultat. De har en uendelig kæde af resultater. Martinus mener, at åndsvidenskaben og naturvidenskaben skal smelte sammen til sidst. Men åndsvidenskaben, den er færdig, den er klar, at de evige principper forandrer sig ikke. Og den venter så på, at naturvidenskaben kommer op fra nedenaf. Martinus taler om forskning fra neden, det er jo naturvidenskaben. Og han bruger forskning fra oven, det er åndsvidenskaben. Han taler også om tankeprocessen fra oven, den intuitive tanke. Og tankeprocessen fra neden, det er jo altså det intelligensmæssige. Så det skal så altså mødes. Og så i 1924, så begynder Martinus at tegne symboler, og der lavede han skitsbog med en meget fin forside, og så skriver han jo så altså, at det her det er symboler til, det er til illustration af livets bog i billeder. Livets bog i billeder, og den forside tekst fra 1924 antyder jo også, at han har forestillet sig altså, at symbolerne skulle i livets bog. Og det var så altså en skitsebog, og der var 10 symboler i skitsebogen, og de 9 har han højtidligt erklæret for ugyldig, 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 ugyldig. Og der var kun ét symbol, der var gyldigt. Og det kunne jo også være interessant for Sarah Kinnear, at det symbol, han godkendte, det var en trekant. Og det var det første symbol, han tegnede. Og det var jo så altså det levende væsens struktur. Og han har jo det her med den årsagsløse årsag. Og så vil så dette allerførste symbol i skitsebogen, det er altså symbol nummer 1 i skitsebogen fra 1924, det vil så blive bragt som det sidste symbol i 6. symbolbog. Så er det ligesom, så er kredsløbet på en måde sluttet. Og jeg troede, jeg skulle snakke en time. Og jeg havde jo lidt symboler i baglommen, men I kan måske lige se dem. Får jeg 5 minutter mere, mester, godt, så vil jeg bede om at få et symbol her. Det er det levende væsen i natbevidstheden. Det er et menneske, som er faldet i søvn, eller det er et menneske, som er dødt, som er død. Og nu ved jeg godt, det er ikke alle, der kan se det derovre, men I kender vel godt det der symbol og det levende væsen med den orange cirkel. Og der symboliserer den orange cirkel jo den fysiske krop. Og vi har jo så altså de her 6 grundenergilegemer. Men når tyngdelegemet falder bort, så må vi jo have en vikar, en til at tage over. Og det bliver så det næst mest udviklede grundenergilegeme i rækken. Og det er så altså følelseslegemet, ikke? Så det vil sige, at vi oplever hovedsageligt med følelseslegemet i den åndelige verden. Men vi vil også komme til at opleve lidt igennem de andre åndelige legemer, men de er ikke så udviklede. Og der er et sted, hvor Martinus først har vist symbolet med den orange ring og korset. Den orange ring, det er den fysiske krop, og det står for, at menneskerne de, tror, at de lever kun én gang. De er materialister, og når kroppen dør, så forsvinder den. Og her kan I jo se, at der er jo en trekant. Det er jo symbolet på det evigt levende væsen. Og så er der nemlig et sted. Først viser han den, og så viser han den. Og så siger han jo så der, ja, korset i midten, det symboliserer, at materialisten tror på døden. Fordi for folk, så er det jo tit det med korset, det er jo døden på kirkegården. Og det der, det er jo så det evigt levende væsen. Og så eftersom han sagde det på foredrag, så kommer det også med. Så nu har vi fået lige en lille alternativ. Ellers siger Martinus jo i hele sin symbolværk, korset er et symbol på den fuldkomne skabeevne. Men jeg synes, den er ret god. Man tror på, at det kun findes den fysiske krop. Man tror på døden. Og man kunne måske også... Nej, den kom allerede. Er det mig, der tryller? Er det Dan, der tryller? Ja, det går nok. Dette symbol findes i 4. symbolbog. Og det har Martinus brugt til at forklare spiralkredsløbet. Han siger der, at det er symbol nummer 38. Det hedder den tilslørede og utilslørede evige sandhed. Men i alle de båndoptagelser, vi har af foredrag, så kalder han dette symbol for gennem døden 1. Men i virkeligheden kan det her symbol symbolisere 3 ting. Det kan symbolisere
det vi oplever, mens vi sover. Det kan symbolisere, hvad vi oplever mellem to fysiske liv, og det kan symbolisere, hvad vi oplever i spiralkredsløbet. For vi går igennem de åndelige riger i spiralkredsløbet. Vi går igennem de åndelige riger under døden og også under søvnen. Og Martinus viser så her, at her har vi de mest primitive mennesker med meget mørke i bevidstheden. Det er nærmest dyre mennesker eller abemennesker. Og så kommer der mere og mere lys ind i bevidstheden. Og helt heroppe, her har vi et kosmisk bevidst væsen. Det er væsenets bevidsthedsstruktur, og det er det, der oplever på det åndelige plan. Og på det åndelige plan, der kan man opleve sine egne tanker. Og hvis de er mørke og sorte, så kan det være ubehageligt nok. Men det kan også symbolisere, at man har nogle forestillinger med sig af dræbende karakterer. For eksempel vikingerne, de troede jo på det her Valhall, hvor man skulle, der kunne man dræbe i paradis, derfor der var det meget mørke. Men vi lærer jo også meget, det er jo Jerusalem, det er den gyldne stad med de guldbelagte gader, og de kristne, de kommer jo op til Guds trone, og der sidder jo Gud på tronen, og Jesus til venstre for den hellige ånd til højre, for den store hvide flok med englevinger og harpespil og glorie osv. Og vi får lov til at opleve alt det her i det, Martinus kalder for mellemtilstanden. Vi er på det åndelige plan, men det vi oplever er præget af de forestillinger, vi har med os fra den fysiske verden. Og så får vi lov at gå igennem de åndelige verdener, vi oplever her. Menneskeriget, visdomsriget, den guddommelige verden. Det her, det er ydre verdener, men så begynder sanserne at sløves. Det er lidt ligesom, når I bliver søvnige om aftenen. Man bestemmer sig egentlig ikke for, hvornår man bliver søvnig. Det kommer af sig selv. Og derfor bestemmer man egentlig heller ikke selv, hvor lang tid man vil være på de åndelige planer. Der bliver man også lidt søvnig eller lidt sløv. Så falder man i søvn og går ind i salighedsriget. Og så er det ryddet op, så er man ved at være i gang med at inkarnere og skabe sig et nyt foster. Og så er, og det er måske Dan alligevel, der har magten. Ja. Det der er et symbol, som måske flere har set før. Det var nemlig så interessant, at Gerner udgav en symbolbog før Martinus. Ja. Så fra 1948 til 1952, så udgav Gerner noget, der hed Kursus i åndsvidenskab. Og der har Gerner Larsson publiceret 31 af Martinus' symboler, og der var den, I så før, den hedder Gennem døden 1. Og hvis vi så lige bladrer herom til, så får vi så et symbol, som hedder Gennem døden 2. Og eftersom det var trygt i den her bog, så kunne man købe det i løsvægt i lang tid efter altså både i Martinus' egen levetid og senere. Og jeg kan måske lige ganske kort sige, at det symboliserer spiralkredsløbet. Ganske kort. Den violette farve symboliserer moderenergien. Og her ser vi 6 forskellige levende væsener i hver sit rige. Dette er et plantevæsen, og vi ser den røde cirkel her, at det er et plantevæsen. Her har vi et dyr, og det er så dets tyngdelegeme. Her har vi et rigtigt menneske, og det er så følelseslegeme, visdomsriget, den guddommelige verden og salighedsriget. Så siger, her kan vi jo se, at dette er et dyr, men der er også planter. Så kan man spørge sig, hvor meget kan planter opleve i den fysiske verden? Jamen, det her, det er jo mindre. Planter kan ikke opleve lige så meget i den fysiske verden som et dyr. Og mineraler, de kan jo opleve endnu mindre. Og så kommer spørgsmålet. Hvor meget kan et afdødt menneske opleve i det rigtige menneskerige? Kan vi opleve lige så meget i det rigtige menneskerige, som de rigtige mennesker kan? Nej, det kan vi så ikke. Så kan man så sige, altså, vi kan ikke opleve mere under døden i det rigtige menneskerige, end en plante kan i dyreriget. Hvis I ser finessen i det, ikke? Og så kan man så sige herop, hvor meget kan et menneske eller et dyr opleve i visdomsriget? Ja, vi kan ikke opleve lige så meget som et rigtigt menneske. Det er jo visdomsvæsenet selv, og det er så et rigtigt menneske. Så vi kan ikke opleve mere end det, der svarer til det areal i det der rige. Og her ser vi så, at vores tyngdelegeme, det er jo omtrent latent, hvilket viser, at så kan vi ikke opleve ret meget i forhold til, hvad et guddommeligt væsen kan i den guddommelige verden. Og så kan vi lige se det sidste symbol bare.
Og pointen ved det der symbol, det er bare, her har vi de forskellige væseners bevidsthedsstruktur. Og hvis man kender et væsens bevidsthedsstruktur, så kan man forudse, hvad de kommer til at opleve i den åndelige verden. Og vi ser jo så her altså, ligesom det der sorte felt med dødning og hovedet, det her, det er jo sådan det, der er meget præget af tyngdenergi og fysiske forestillinger, men efterhånden så får jo altså følelsen, intelligensen, intuitionen får jo overtaget, og herover har vi et kosmisk bevidst væsen, der så at sige kan gå direkte ind i de åndelige verdener. Så jeg tror bare, jeg vil slutte denne lille tale med at sige, tak Martinus for de 100 symboler. Tak.